Hej, og velkommen til Nørborg Special med jul. Det er jul. Vi er herude. Glædelig jul. Hopper rundt og fryser. Jeg har handsker på. Vi blæser rigtig meget. Det er en julespecial. Det er sgu en julespecial. Det er en julespecial. Det er det. Og det her, det er faktisk dagen efter, vi har fået 20 subs på vores YouTube-kanal. Fuck, det er godt. Så vi siger tak til... Tak til alle sammen. Tak. Sig tak, Rasmus. Tak. Ja. Tak. Godt lavet. Tak til alle, der er subscribed. Og ja, det er som sagt en julespecial. Og vi har købt gaver til hinanden. Det har vi fandme. Ja, og vi fik at vide, at hvis... At det var sådan... Det var sådan lortegaver, eller hvad? Men altså... Vi vidste det. Ja. men man må da også godt lige købe nogle gode gaver, hvis der også man har penge eller råd til det. Ja, så det... Det har vi selvfølgelig gjort, ikke også, guys? Det har vi gjort. Så her har vi vores juletræ. Nu skal vi kraftedeme til at dele nogle gaver ud. Det der med at danse og synge sange og sådan noget, det er eddermame overvurderet. Det gider vi sgu ikke. Det er for old school. Det er for old school. Okay. Det er fuldstændig rigtigt. Okay, skal jeg starte med hvilken gave? Ej, ved du hvad, jeg tror, jeg vil gerne give mine gaver. Kristoffer, så hvis du ikke har noget imod det, så har jeg faktisk en gave til dig. Det er den her store en, der ligger lige der. Ved du hvad, Kristoffer? Nej, det er ikke. Det er til Rasmus. Det er sgu til mig, det der. Så er det den anden store. Nå, så er den anden store. Så er den anden store. Jamen, så er den. Tænk af mig, jeg lige den her. Den vil jeg gerne have. Den tager jeg lidt senere. Jamen, det kan sgu godt være. Prøv at se, det er Aslan faktisk. Forresten, det er min ulde. Okay. Stoffer, jeg synes bare, du skulle pakke op, og jeg håber, at du bliver glad for den. Indpakningen er måske ikke så pæn, men, jeg håber virkelig, at du bliver glad for den. Det håber jeg. Nej, hvordan kan det være? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg har let efter noget rigtig godt til dig, så jeg håber, du bliver glad. Jeg håber ikke, at den er dyr. Jamen, det har den faktisk. Det har den faktisk. Nej! Ej, lad os lige se den. Lad os lige se den. For satan! Ej. Nej, hvad? En iPad. Altså, er det en mild der, eller hvad? Nej, det er en stor en. Det er sgu en stor version der. Ja, det er mere på en juletræ. Ja, det er fint. den fik du sgu lige, den der, Kristoffer. Nej, okay, hvad kæft. Ja. Det var så lidt, dog, så... Jamen, Rasmus, altså, du... Nu skal du bare se. Den her, den er også god. Det er til dig, Rasmus. Ja, du kan ikke høre noget. Nej. Hvad kan det være? Hvad kan det være, Rasmus? Mere pynt på træet. Hvad kan det være? Nej, for helvede, mand. Ej, en iPhone. En iPhone 4S. Hold da kæft, den har Siri og alt det lort der. Ej, skal jeg begynde at filme nu? Ja, det kan okay, jeg okay. Men så tror jeg, hvis I giver hinanden gaven, så kan jeg godt finde. Nej, ved du hvad, Brun? Du får sgu en gave af mig. Den her. Kan, ja, det er til Brun, den her. Er det til mig? Den er til dig. For mig. Jamen, det der med indpakning, det kan jo godt snyde, ikke også? Jamen, det kan jo godt snyde, det med indpakningen, ikke? Det kan godt snyde, ikke også? Ja, det kan godt, det kan. Det kan godt snyde. Det var den bedste gave, det der. Ja, det var den allerbedste gave. Er den ikke fin? Åh, oh, nice. Den er fucking fed, mand. Hvor snyde. Fuck, sige, du er sjov, mand. Hvor fucking er min rigtig gave henne, hva'? Rigtig gave. Det er sgu da en fucking fed gave. Den kommer sgu lige... Den kommer lige fra hjertet af. Hold den der. Hold nu kæft, mand. Det gør den sgu da. Den er da fed. Jeg har brugt 2.000 på en iPad til dig, mand. Ved du hvad? Jeg har brugt 10 kroners bagkrit. Okay, prøv at. Jeg har brugt 10 kroners bagkrit. Okay, fint nok. Okay, tak, Kristoffer. Tak. Ja, jeg får også en gave fra Rasmus. Ja, det er min. Det er den bedste. Okay, den her. Det var den bedste. Det kan hele tiden se. Stor den er. Den er pakket fint, og det er ikke ligesom hans pakke. Ej, det lyder godt også. Fuck dig! Nej, tak. Okay. Rasmus, det lyder lovende, det her. Nej, en tom julekalender. Nej. Rasmus, hvad fuck har du lavet, mand? Det er der stadig nogen, der åbner. Hold nu kæft, du har ædt det hele! Nej, jeg er sulten! Prøv at trolle mig, og hvad fuck sker der, mand? Så giver jeg iPhone og iPad, og så får jeg fucking tegning. Jamen, og en halvspis Toms julekalender. Bon. Hvor dyr kan det lige være? Bon. Okay. Vi har faktisk en ekstra gave til dig. Hej. Ja, vi har en ekstra gave til dig. Men først skal bare Rasmus lige have nogle gaver for os. Begge to af. Ja. Så Rasmus, din gave. Din gave. For din gave, halv. Rasmus. Din gave. Fra mig til dig. Er du høj på gaven? Det håber jeg sgu ikke. Nej, den er fed! Den er fed! Ah, hvor så vil jeg bygge!
Den er fucking lavet i lær, mand. Ved du hvad? Det... Sådan noget, man har lavet billedkunst. Hvorfor, hvordan kan jeg... Det er fra hjertet af. Det er fra hjertet af, ja, mand. Fucking hater, mand. Det er fra pungen af, for helvede. Og hvad så? Vi er ligeglade. Men brug den, brug den. Brug den. Tag et tilfælde. Du får din gave senere. Fuck dig. Ja, yeah, fuck dig. Brug den, brug den. Kom, kom her og hold kamera. Ja, det kan jeg sgu da. Det er vores helvede, mand. Hvad er det? Italiensk uge fra Australien af. Er det mig? Det er til dig. Åh, fed, mand. Det er sgu ikke i orden med, hvad? Det er sgu tape. Så det kan sgu stjerne. Det tape, det kommer også fra hjertet. Ja, det er jo. Hold kæft. Prøv at se, kom. Nej! Ej! Hvad? Den lavede jeg i første klasse. Er det perler, det der? Det er perler. Ej, Rasmus, det skulle simpelthen ikke gjort. Rasmus. Tak for gaven. Fuck dig. Ja, fuck dig. Jeg gider lige, hvordan jeg kan have din fucking jorte gave. Her. Hvad? Fuck dig. Tag den nu for helvede! Okay, Rasmus. Hvad er det overhovedet? Er det mig, Rasmus? Nej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke det. Jeg gider ikke. Seriøst. Ja, okay. Mig, Rasmus, vi har fundet en gave til dig. Som vi synes, vi skulle have nyde. For vi har hørt, at du rører så meget med en cykel her på det seneste. Så... Kom lige med os. Ej. Jeg vidste det. De kunne ikke gøre det mod mig. Jeg vidste det sgu. Jeg vidste det. Ej, hvor godt. Så blev julen lige reddet der. Kan du se en cykel, der står der nede for enden? Ja. Ja. Er det til mig? Ja. Vi er altså... Din cykel til mig, Rasmus, vi har fundet i en busk. Hvaaa? Men vi tænkte... Den er sgu da også låst, mand! Den er sgu da låst, ja. Det er sgu det. Altså nøglen, den kunne vi finde. Du kan bare bruge sådan en vinkelsliber. Ja, og gearne virker ikke. De har fucking stjålet en cykel til mig. Det altså, kommer fra hjertet af. Nej, altså, og så gearne virker ikke, og bremsen virker heller ikke. Vi har ikke stjålet den. For helvede, vi har ikke stjålet den, vi har faktisk kun den for 10'er. Nå, guys. Skal jeg sige dem op? Ja, nej. Nej, nej. Lad nu være. Okay, sorry. Ja, sorry. Okay, vi laver lige en lille update video. Det gør vi. Hej. Jeg tror, det går ikke helt meget. Vi er... Det er... Love Ops. Fuck nu, Jamen, jeg har lidt info, og... Det er, at... jeg har snart, så lægger jeg en ny Skype-video ud. Med... Bob og Kirsten. Bob og Kirsten. Det lyder spændende, er jeg også det? Piquing your interest. Ja. Det var sat. Ej, der er gæstene. Det er, ja, der er en lille gæst, men det er sådan en Skype-historie, hvor vi skifter til at fortælle nogle ting. Tre år. Ja, tre år. Super spændende. Stopper. Mm. Hvad fanden er det, du ser ud? Ja. Nå, jeg har en ny sag. Forresten, det hedder Christoffer Stener. Ja, det kommer til at hedde Christoffer Stener. Den hedder ikke Christoffer Stener, for jeg ikke. Nå, det kommer til at hedde Christoffer Stener. Og vi kommer også til at lægge nogle flere Skype-samtaler ud. Med os tre. Det gør vi. Og måske også nogle gæster. Vi kunne jo optage vores Skype-samtaler. Ja. Det bliver godt. Og mig og Rasmus. Vi kommer til at spille noget mere GarageBand. Noget mere GarageBand. Vi rave lidt mere Peterbær. Det vil sige noget RP. Noget Peterbær Escape. Og noget GaryWare. Og Gayporn. Og Gayporn, apparently. Nå. Skal vi se, hvad der er. Ja, var det det? Mm-hmm. Jeg har Black Ops 2 Let's Play, som jeg en eller anden dag, så tager jeg bare Stena og Black Ops 2 campaign fuldstændig. Så det kommer jeg også til at se noget mere af. Og så kommer der flere highlights, jeg har en masse footage liggende. Fuck, du knirker i ryggen, Rasmus, du skal til kiropraktor. Nå, men jeg kommer til at lægge nogle flere highlights ud, fordi vi har en masse recordings, som der bare ligger der. Og så kommer jeg nok også til at lave nogle engelske videoer her i fremtiden, så det bliver pis godt. Men glædelig jul! Glædelig jul, alle sammen! 3, 2, 1. Glædelig jul!